Eventyret om Snehvide. Det var midt om vinteren, og snefnukkene faldt som dun fra himlen. Dronningen sad ved vinduet og syede i en ramme af sort ibentræ. Og mens hun syede og syede og kiggede ud på den hvide sne, så kom hun til at stikke sig i fingeren, og der faldt tre blodstråber i sneen. Og da hun så, hvor smuk den røde farve strålede i den hvide sne, så tænkte hun, åh, bare jeg dog havde et barn, der var hvid som sne, og rød som blod, og sort som ibenholt. Og kort derefter fødte hun en datter, som var hvid og rød, og med hår så sort som ibenholt. Den lille pige blev kaldt Snehvide, og da hun var født, døde dronningen. Et år efter tog kongen sig en anden hustru. Hun var smuk, men stolt og hovmodig, og kunne ikke tåle at se nogen, der var smukkere end hun. Hun havde et spejl, og når hun så sig deri, så spurgte hun, lille spejl på væggen der, hvem er skønnest i landet her? Så svarede spejlet, ingen i verden er dejlig som du. Så var hun tilfreds, for hun vidste, at spejlet talte sandhed. Snehvide voksede i midlertid op og blev smukkere og smukkere. Og da hun blev 17 år, var hun så smuk, lige så smuk som den lyse dag er lang og skønnere end dronningen. Og da dronningen der spurgte spejlet, lille spejl på væggen der, hvem er skønnest i landet her? Så svarede spejlet, dronning, stor er din skønhedsglans, men Snehvide er skønnest med ungdommens krans. Dronningen blev både gul og grøn af misundelse, og fra nu af hadede hun Snehvide. Hun havde ikke ro, hverken nat eller dag. Og en morgen kaldte hun på en af jægerne og sagde, jeg vil ikke mere se Snehvide for mine øjne. Tag hende med ud i skoven og slå hende ihjel, og bring mig hendes lever og lunger. Jægeren gik med hende, men da han havde løftet dolken og skulle til at gennembore Snehvides uskyldige hjerte, begyndte hun at græde og sagde, åh, du må ikke slå mig ihjel. Jeg skal gå ind i den store skov og aldrig komme hjem. Jægeren fik medlidenhed med hende, fordi hun var så smuk, og sagde, ja, så gå du kun, stakkels barn. Og ved sig selv tænkte han, det var vist ikke længe før vilde dyr har ædt hende. Men det var dog, som en sten var faldet fra hans hjerte, fordi han ikke havde dræbt hende. Da der i det samme kom et ungt vildsvin springende, stak han det ihjel og bragte liv og lunge til dronningen. Kokken måtte salte og koge det, og hun spiste dem og troede, at det var Snehvides. Nu var det stakkels barn helt alene i den store skov, og hun var bange. Hun stirrede af angst på hver træ, hun kom forbi. Hun vidste ikke, hvad hun skulle gøre, og til sidst gav hun sig til at løbe af alle kræfter over spidse sten gennem tjørnekrat, og de vilde dyr for lige forbi hende, uden at gøre hende noget. Hun løb, så længe hendes ben kunne bære hende, og hen imod aften kom hun til et lille hus og gik derind. Alting derinde var småt, men så nydeligt og rent, at man slet ikke kan tænke sig det. I midten af stuen stod der et bord med en snehvid dug, 7 små tallerkener med skeer, gafler, knive, 7 små bægre. Og hen ved væggen stod der 7 små senge med hvide laner,
Sneen Hvide var sulten og tørstig og spiste en ordentlig mundfuld kød og kål fra hver tallerken. Og drak en slurk vin af hver bære, for hun ville ikke tage fra en alene. Så ville hun lægge sig i en af sengene, men den ene var for godt, og den anden var for lang, og den tredje for smal, og den fjerde for bred, og så videre og så videre. Og endelig den syvende passede hende, og der blev hun så liggende, og bad sin aftenbøn, og faldt snart i søvn. Da det var blevet helt mørkt, kom de syv små dværge, som huset tilhørte, hjem fra deres arbejde i bjergene. Da de fik tændt lys, så de straks, at der måtte have været nogen. Altså mens de var borte, for tingene stod ikke på deres vanlige plads. Hvem har siddet i min stol? Spurgte den første. Hvem har spist af min tallerken? Spurgte den næste. Hvem har taget mit brød? Sagde den tredje. Hvem har spist af min kål? Sagde den fjerde. Hvem har brugt min gaffel? Sagde den femte. Hvem har skåret med min kniv? Sagde den sjette. Hvem har drukket af mit bæger? Sagde den syvende. Da en af dem vendte sig om, så han, at der var en fordybning i hans seng. Der har været nogen oppe i min seng. Så kom de andre derhen, og så råbte de alle sammen. Der har også været nogen i min, der har også været nogen i min. Men da den syvende kom hen til sin seng, så han Snehvide. Han kaldte på de andre, de kom hen med deres syv små lys. Du gode Gud, hvor er hun dog dejlig. Nej, hvor er jeg glad for. Nej, jeg nænder altså ikke at vække hende. Den syvende dværg sov en time hos hver af sine kammerater, til natten var forbi. Da Snehvide vågnede om morgenen og så de syv dværge, så blev hun meget forskrækket. Men de var så venlige imod hende, at hun snart blev beroliget. Hvad hedder du, spurgte de. Ja, jeg hedder Snehvide, sagde hun. Hvordan er du nu kommet herind? Så fortalte hun dem om stemoren, der ville have hende dræbt. Men jægeren, der ikke kunne gøre det, så han havde givet hende lov at løbe sin vej. Og så havde hun gået hele dagen, lige til hun var kommet hen til det lille hus. Se, hvis du vil holde huset i orden og lave mad og sy og strik for os, så må du gerne blive her. Og vi skal altså nok være gode imod dig. Snehvide sagde straks ja til at blive hos dem. Om morgenen gik dværgene ud i bjergene for at arbejde, og når de kom hjem om aftenen, havde Snehvide maden færdig til dem. Hele dagen var hun alene, og dværgene advarede hende ofte og sagde, tag dig godt i agt for din stemor. Hun får nok at vide, at du er her. Du må ikke lade nogen komme ind til dig. Da dronningen havde spist det, som hun troede var Snehvides lever og lunge, gik hun hen foran spejlet og spurgte. Lille spejl på væggen der, hvem er skønnest i landet her? Spejlet svarede som sædvanligt. Ingen i landet er dejlig som du. Men Snehvide langt borte bag de syv bjerge, hos de syv små flittige dværge, hun er tusindfold mere dejlig end du. Hun blev meget bange, for hun vidste, at spejlet talte sandhed, og hun forstod, at jægeren havde narret hende. Hun tænkte dag og nat på, hvordan hun skulle komme Snehvide til livs, og endelig fandt hun på råd. Hun malede sit ansigt, klædte sig på som en gammel sælgerkone, så hun så ganske ukendelig ud. Så gik hun over de syv bjerge, til de syv små dværge.
bankede på døren og råbte. Her er billige varer at få. Snehvide kiggede ud af vinduet og spurgte. Jamen, hvad har I da? Mange gode ting, svarede konen. Se her, smukke snørebånd. Og hun viste hende et, der var flettet af broget silke. Den skikkelige kone kan jeg vist godt lukke ind, tænkte Snehvide. Og gik hen og åbnede døren og købte et smukt bånd. Men hvordan er det dog, du ser ud, barn? Kom her, skal jeg snøre dig ordentligt. Snehvide tænkte ikke på noget ondt, men stillede sig hen foran konen. Men den gamle snørede så hurtigt og så fast, at Snehvide ikke kunne få vejret og faldt om som en død. Nu kan du sige, du har været den smukkeste, sagde den grinende og skyndte sig bort. Kort efter kom de syv dværge hjem og blev meget forskrækket, da de så deres kære Snehvide ligge som livløs på gulvet, uden at røre sig. De løftede hende op, og da de så, hvor fast hun var snøret, så skar de båndene i tuen. Hun begyndte at trække vejret. Ganske svagt, og lidt efter kom hun til sig selv. Og da dværgene hørte, hvordan det var gået til, så sagde de, det har sikkert været den onde dronning. Tag dig endelig i akt, og luk ingen ind, når vi ikke er hjemme. Da dronningen var kommet hjem, gik hun hen foran spejlet og spurgte. Lille spejl på væggen der, hvem er skønst i landet her? Spejlet svarede igen. Ingen i landet er dejlig som du, men Snehvide langt borte bag de syv bjerge, hos de syv små gode og flittige dværge, hun er tusindfold mere dejlig end nu. Da hun hørte det, blev hun så forfærdet, at alt blodet strømmede hende til hjertet. Nu skal jeg sørge for, at hun for alvor kommer af med livet, tænkte hun. Og ved hjælp af alle slags trolddomskunster havde hun lavet en forgiftet kam og forklædte sig igen som en gammel kone. Så gik hun over de syv bjerge til de syv små dværge, bankede på og råbte. Her er billige varer få. Snehvide stak hovedet ud af vinduet og sagde, det kan ikke nytte. Jeg må ikke lukke op for nogen. Du må vel nok have lov til at se på det, sagde den gamle, og tog den forgiftede kam frem og viste hende den. Snehvide syntes så godt om den, og hun lod sig overtale til at lukke op og købe kammen. Nu vil jeg redde dig, sagde den gamle, og Snehvide havde ingen mistanke, men lod hende gøre det, og i samme øjeblik kampen blev slukket i håret, virkede giften, og Snehvide faldt om som død. Nu er jeg ude med dig, min dejlighed, sagde den gamle hundligt og gik sin vej. Heldigvis kom de syv dværge hjem et øjeblik efter, og fik den forgiftede kam taget ud af hendes hår. Snehvide kom til sig selv og fortalte, hvad der var sket, og de advarede hende igen mod at lukke nogen ind. Da dronningen var kommet hjem, spurgte hun, lille spejl på væggen der, hvem er skønst i landet her? Spejlet svarede, ingen i landet er dejlig som du, men Snehvide er langt borte bag de syv bjerge, hos de små gode og flittige dværge, hun er tusindfold dejligere end du. Da hun hørte det, rystede hun fra top til tå af raseri. Snehvide skal dø, om det så skal koste mig livet, råbte hun. Så gik hun ind i et værelse, låsede døren og lavede en forgiftet æble. Det var smukt med røde kinder. Og enhver, der så det, måtte få lyst til det.
men den, der spiste af det døde øje, ligger lidt. Dronningen smurte sit ansigt ind og klædte sig om til en bondekone og gik over de syv bjerge til de syv små dværge og bankede på. Jeg må ikke lukke nogen ind, sagde Snehvide og stak hovedet ud af vinduet. Det er som en også lige meget, sagde bondekonen. Jeg skal nok blive udenfor med mine æbler. Se her, det kan du få. Nej tak, jeg må ikke tage mod noget. Ikke noget som helst. Er du måske bange for, at det skal være giftigt? Spurgte den gamle. Nu skærer jeg det over. Så får du det røde. Så spiser jeg det hvide. Æblet var nemlig lavet sådan til, at kun den røde side var forgiftet. Snehvide havde stor lyst til det dejlige æble, og da hun så, at konen spiste, ja, så kunne hun som ikke modstå fristelsen. Hun rakte hånden ud og fik det halve æble, men næppe havde hun fået det i munden, før hun sank død om på jorden. Dronningen stod nogen tid, så ondt på hende. Så slog hun en høj latter op og sagde, ha, hvid som sne og rød som blod. Ja, sur som Ibenhold. Ha, denne gang kan dværgene ikke frelse dig. Hun gik hjem igen og spurgte spejlet. Lille spejl på væggen der, hvem er skønst i landet her? Spejlet svarede, ingen i verden er dejlig som du. Nu havde hendes misundelige hjerte ro. For så vidt som et misundeligt hjerte nogensinde kan få ro. Da dværgene om aftenen kom hjem, fandt de Snehvide liggende død på jorden. De løftede hende op og ledte for at finde noget, der kunne have gjort hende fortræd. De snørede hendes liv op, rettede hendes hår, vaskede hende med vand og vin, men det hjalp ikke. Hun var død. De lagde hende på en bord og sad i 3 dage hos hende og græd. De ville begrave hende, men hun var så smuk med de friske røde kinder, og det kunne de ikke bære over deres hjerter og lægge hende ned i den sorte, kolde jord. Så lavede de en kiste af glas og lagde hende i den. Skrev med guldbogstaver hendes navn og at hun var en kongedatter. Kisten satte de så på et bjerg og skiftede til at holde vagt ved den. Dyrene sørgede også over Snehvide. Først kom der en ugle, så en ravn, til sidst en due og satte sig ved kisten og græd. Snehvide lå nu lang, lang tid og så ud, som om hun sov. For hun var endnu så hvid som sne, så rød som blod og så sort som Ibenholt. En gang red en kongesøn igennem skoven. Han kom til dværgenes hus og ville overnatte der. Han så kisten, hvor i Snehvide lå, og læste, hvad der var skrevet på den. Sælg mig den, sagde han til dværgene. I må få alt, hvad jeg ejer og har. Nej, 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 sagde dværgene. Ikke for alverdens guld vil vi sælge hende. Jamen så forær mig hende da, bad prinsen. Jeg kan ikke leve uden hende. Jeg beholder hende højt i ære. Dværgene fik medlidenhed med ham og gav ham til sidst lov til at tage kisten med. Men da tjenerne bar den over den ujævne vej, snublede en af dem. Og det fik kisten til at gå i stykker. Det giftige æble for ud af Snehvides mund. Lidt efter lidt kom hun til sig selv, åbnede låget og rejste sig og råbte, hvor er jeg dog? Kongesønnen blev ude af sig selv af lykke, og fortalte hende, hvordan det var gået til. Du er den, jeg elsker højst i verden, sagde han. Følg mig til min fars slot og bliv min hustru.
Snehvide fulgte ham gerne, og der blev truffet store forberedelser til brylluppet. Snehvides onde stemor blev også indbudt. Hun havde taget sin fineste kjole på, og gik hen for en spejl og spurgte, lille spejl på væggen der, hvem er skønst i landet her? Spejlet svarede, du er vel dejligst i dette land, men med dronningen aldrig du måle dig kan. Den onde kvinde var lige ved at dø af raseri, men var til lige så uendelig angst. Hun vidste ikke selv hvorfor. Først ville hun slet ikke med til festen. Men hendes nysgerrighed efter at se den unge dronning lod hende ikke have ro. Da hun kom ind i salen, kendte hun straks Snehvide og blev ganske stiv af skræk. Men henne over ilden stod der et par glødende jernsko. Det måtte hun tage på og danse, indtil hun faldt død om. Den flyvende kuffert. Der var engang en købmand, der var så rig, at han kunne brolægge en hel gade og næsten et lille stræde til med sølvpenge. Men det gjorde han ikke. Næh, han vidste anderledes at bruge sine penge. Gav han en skilling ud, så skulle han have en daler igen. Sådan en købmand var han. Og så døde han. Sønnen fik nu alle de der penge, og han levede lystigt og muntert. Var på maskerade hver nat. Han lavede papirstrakter af ristalersedler og slog smut i søen med guldpenge i stedet for med flade sten. Så pengene kunne sagtens gå, og det gjorde de. Til sidst ejede han ikke mere end 4 skillen. Han havde ikke andet tøj end et par tøfler og ja, en gammel slåbrok. Og nu brød hans venner sig slet ikke om ham mere, nu da han jo ikke havde noget at gå i byen for. Nej. Men en af dem, som var god, sendte ham en gammel kuffert og sagde, pak ind. Ja, det var nu meget godt, men man havde jo ikke noget at pakke ind. Så satte han sig selv i kufferten. Det var nu en løjerlig kuffert. Så snart man trykkede på låsen, kunne kufferten flyve, og det gjorde den. Vips! Fløj den med ham gennem skorstenen højt op over skyerne, længere og længere. Det knagede i bunden, og han var noget bange. Men den gik ikke i stykker, for hvis den havde gjort det, det havde jo været forfærdeligt. Gud bevar mig. Og så kom han til tyrkernes land. Kufferten skjulte han i skoven under de visne blade og gik så ind til byen. Det kunne han godt gøre, for hos tyrkerne der går jo alle mennesker, ligesom han, i slåbrok og tøfler. Så mødte han en amme med et lille barn. Hør du, tyrker amme, sagde han. Hvad er det for et stort slot her tæt ved byen? Vinduerne sidder så højt. Ja, der bor kongens datter, sagde hun. Det er spået hende, at hun skal blive så ulykkelig over en kæreste, og derfor må der ingen komme ind til hende, undtagen kongen og dronningen er med. Tak skal du have, sagde købmanden. Og så gik han igen ud i skoven, satte sig i sin kuffert, fløj op på taget og krøb ind af et vindue til prinsessen. Hun lå på en sofa og sov. Hun så dejlig ud.
så dejlig, at købmandssønnen måtte kysse hende. Hun vågnede og blev ganske forskrækket. Men han sagde, at det var tyrkerguden, som var kommet ned igennem luften til hende. Og det synes hun nu egentlig godt om. Så sad de ved siden af hinanden, og han fortalte historier om hendes øjne. De var så dejlige og så mørke. Og tankerne svømmede, og ja, det var som havfruer. Og han fortalte om hendes pande. Den var som et snebjerg med de prægtigste saler og billeder. Og han fortalte om storken, som bringer de søde små børn. Jo, det var en meget dejlig historie, han fortalte. Og så friede han til prinsessen, og hun sagde straks, ja. Men de må komme her over på lørdag, sagde hun. For så er kongen og dronningen hos mig til tevand. De vil være meget stolte af, at jeg får tyrkerguden. Men se til, at de kan have et rigtig dejligt eventyr, for det holder mine forældre så forfærdeligt meget af. Min mor vil have det moralsk og fornemt, og min far lystigt, som han kan le. Ja, jeg bringer ingen anden brudegave end et eventyr, sagde han, og så skildes de. Men prinsessen gav ham en sabel, der var besat med guldpenge, og dem kunne han jo især bruge. Nu fløj han bort, købte sig en ny slåbrok, og sad så ude i skoven og digtede på et eventyr, der skulle være færdigt til om lørdag. Og det er ikke så let endda. Da han så var færdig, ja, så var det lørdag. Kongen og dronningen og hele hoffet ventede med tevand hos prinsessen. Han blev også nydeligt modtaget. Vil de så fortælle et eventyr, sagde dronningen. Et, som er dybsindigt og belærende. Men som man kan le af, sagde kongen. Jeg vidste, sagde han, og fortalte det. Og de måtte nu høre godt efter. Der var engang et bundsvoldstikker. De var så overordentligt stolte på det, fordi de var af høj herkomst. Deres stamtræ, det vil sige det store fjordtræ, de hver var en lille bid af, det havde været så stort og gammelt et træ i skoven. Svovlstikkerne lå på en hylde mellem et fyrtøj og en gammel jerngryde. Og for dem fortalte de om deres ungdom. De var rigtig nok på den grønne gren. Det måtte man sige. Hver morgen og aften fik de diamant-te. Det var dukken. Hele dagen havde vi solskin. Når solen skinnede, og alle de små fugle måtte fortælle os historier. Vi kunne godt mærke, at vi også var rige, for løvtræerne. De var jo kun klædt på om sommeren. Men i vores familie havde vi råd til grønne klæder både sommer og vinter. Men så kom brændehuggerne. Det var den store revolution, og vores familie blev splittet ad. Stamherren fik plads som stormast på et prægtigt skib, der kunne sejle verden rundt, ligesom det ville. De andre grene kom andre steder hen, og vi har kun et værv at tænde lyset for den nedrige mængde
Derfor er vi fornemme folk kommet her i køkkenet. Ja, jeg har det nu på en anden måde, sagde jerngryden, som svovlstikkerne lå ved siden af. Lige fra jeg kom til verden, er jeg skuret og kogt mange gange. Jeg sørger for det solide, og er egentlig talt den første her i huset. Min eneste glæde er sådan efter bordet at ligge ren og pæn på hylden og føre en fornuftig passiar med kammeraterne. Men når jeg undtager en vandspand, som en gang imellem kommer ned i gården, så lever vi altså indendør. Vores eneste nydelsesbud er torvekurven. Men den snakker så uroligt om regeringen og folket. Ja, forleden var der en gammel potter, som i forskrækkelse derover faldt ned og slog sig i stykker. Den er frisksindet, skal jeg sige dem. Nu snakker du for meget, sagde fyrtøjet, og stålet slog til flintstenen, så små gnister kom frem. Skulle vi ikke lave en munter aften? Ja, lad os tale om, hvem der er mest fornemme, sagde svovlstikkerne. Nej, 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 jeg holder ikke til at tale om mig selv, sagde lærpotten. Lad os få en aftenunderholdning. Jeg vil begynde med, at jeg skal fortælle noget, som enhver har oplevet. Det kan man så rart sætte sig ind i, og det er så fornøjeligt. Ved Østersøen, ved de danske bøge. Det er da en dejlig begyndelse, sagde alle tallerkenerne. Det bliver bestemt en historie, jeg kan lide. Ja, der tilbragte jeg min ungdom hos en stille familie. Møblerne blev bonet, gulvet blev vasket. Der kom rene gardiner hver 14. dag. Hvor de dog fortæller interessant, sagde støvekosten. Og man kan straks høre, at det er et fruentimmer, som fortæller. Der går så nogle renligt igennem det. Ja, det føler man, sagde vandspanden. Og så gjorde den af glæde et lille hop, så det sagde klask på gulvet. Da potten blev ved at fortælle, og enden var lige så god som begyndelsen. Alle tallerkenerne raslede af glæde. Støvekosten tog en grøn persille af sandhullet, og bekransede potten, for den vidste, at det ville ærge de andre. Og bekranser jeg hende i dag, tænkte den, så bekranser hun nok mig i morgen. Men nu vil jeg danse, sagde ildklemmen og dansede. Ja, Gud bevares, hvordan kunne sætte det ene ben i vejret. Det gamle stolebetræk henne i krogen revnede ved at se på det. Må jeg så blive bekranset, sagde ildklemmen, og det blev hun. Åh, det er dog en pøbel, tænkte svovlstikkerne. Nu skulle temaskinen synge, men den var forkølet, sagde den. Den kunne ikke uden, at den var i kog. Men det var bare fornemhed. Den ville ikke, undtagen når den stod på bordet inde hos herskabet. Henne i vinduet sad en gammel pennefjer, som pigen plejede at skrive med. Der var ikke noget mærkværdigt ved den, undtagen at den var dyppet alt for dybt i blækhuset.
men derfor var den nu alligevel stor på det. Vil te-maskinen ikke synge, sagde den, så kan den jo bare lade være. Udenfor hænger i et bur en nattergal. Den kan synge. Den har ikke nok ikke lært noget. Men det vil der ikke blive talt ondt om i aften. Jeg finder det højst upassende, sagde tekedlen. Der var køkkensanger og halssøster til te-maskinen. At sådan en fremmed fugl skal høres. Det er patriotisk. Altså, jeg vil lade torvekurven dømme. Ja, jeg ærger mig kun, sagde torvekurven. Jeg ærger mig så inderligt over, altså som nogen kan tænke sig, at det er en passende måde at tilbringe en aften på. Vil det ikke være rigtigt at sætte huset på den anden ende? Jeg mener, en hver skulle da komme på sin plads, og jeg ville da styre hele kodikken. Det ville da blive noget andet. Ja, lad os lave noget spektakel, sagde de alle sammen. I det samme gik døren op. Det var tjenestepigen, som stod der. Og så stod alle tingene stille igen. Men der var ikke en potte, uden at den nok vidste, hvad den kunne gøre. Og hvor fornem den var. Ja, når jeg havde villet, tænkte den, så skulle det rigtig nok være blevet en munter aften. Tjenestepigen tog svovlstikkerne, gjorde ild på med dem. Gud bevares, hvor de spruttede og brændte i et lyslue. Nu kan der enhver, tænkte de, se, at vi er de fornemmeste. Hvilken glans vi har. Hvilket lys. Og så var de brændt ud. Det var et dejligt eventyr, sagde dronningen. Ganske dejligt. Jeg følte mig ganske i køkkenet hos svovlstikkerne. Ja, det skal du nu have. Ja, vist, sagde kongen. Du skal have vores datter på mandag. For nu skulle det altså være, at vi skal være i familie med hinanden. Brylluppet var altså bestemt. Og aftenen forud blev hele byen illumineret. Boller og kringler fløj i grams. Gadedrengene stod på tæerne og råbte hurra og piv i fingrene. Det var særdeles pragtfuldt. Ja, jeg får vel også se til at gøre noget, tænkte købmandssønnen. Og så købte han raketter og knaldperler og alt det fyrværkeri, der kan tænkes. Så lagde han det hele i sin kuffert og fløj med det op i luften. Rutsch, hvor det gik. Og hvor det futtede. Alle tyrkerne hoppede i vejret ved at se det, så deres tøfler fløj om ørerne på dem. Sådan et luftsyn havde de nu aldrig set før. Nu kunne de da forstå, at det var tyrkerguden selv, der skulle have prinsessen. Så snart købmandssønnen igen med sin kuffert kom ned i skoven, så tænkte han, jeg vil dog gå ind i byen for at få at høre, hvordan det har taget sig ud. Og det var jo ganske rimeligt. Han havde lyst til det. Nej, hvor folk fortalte. De syntes, det havde været så dejligt for dem alle sammen. Jeg så tyrkerguden selv, sagde den ene. Han havde øjne, der skinnede som stjerner og et skæg som skummende vande. Han fløj i en ildkåbe, sagde han anden. De dejligste englebørn tittede frem i folderne. Jo, det var dejlige ting, han hørte,
og dagen efter skulle han have bryllup. Nu gik han tilbage til skoven for at sætte sig i sin kuffert. Men hvor var den? Kufferten var brændt op. En gnist fra fyrværkeriet var blevet tilbage og havde tændt ild, og kufferten var i aske. Han kunne ikke mere flyve, ikke mere komme til sin brud. Hun stod hele dagen på taget og ventede. Hun venter endnu, men han går verden rundt og fortæller eventyr. Men de er ikke mere så lystige som det, han fortalte om svovlstikkerne.